Nu skal vi nemlig herover til vores næste gæst, for han mener, at et glas juice i hånden er meget bedre end 10 kopper kaffe på kanden. Mads Bo Pedersen, Danmarks førende juicemand. Hvad er det lige, det går ud på det der med, at juice er bedre end kaffe? Ja, altså det der sker, når vi begynder at drikke det her friskpresset juice, det er, at vi åbner op for en uhyre effektiv forsyningsvej til kroppen. Og det vil altså sige, at der er direkte udbringning af vitaminer, mineraler, enzymer og en lang række andre næringsstoffer. Og det, der begejstrer mig rigtig meget ved friskpresset juice, er, at det er levende mad, vi presser. Det vil sige, at alle de ingredienser, vi putter i, de er hverken kogt, stegt, ødelagt eller noget som helst. Og jeg har det sådan, hvis vi mennesker vil leve, så skal vi spise noget levende mad. Hvis vi føler stød, træt, gammel og deprimeret, så skal vi bare spise noget mere død mad. Og hvis folk ikke tror på mig, så kan de kigge sig omkring og se, hvad er det folk, der har mentale og fysiske udfordringer, de spiser. Det hænger pænt godt sammen. Men prøv lige at jeg sagde juice, og så står du med broccoli. Ja. Og, altså juice for mig, det er jo, jeg kan lige svinge mig op til at lave friskpresset appelsinjuice. Ja. Men du siger blandt andet i din nye bog, at man skal putte 80% grøntsager i juice. Ja. Hvorfor skal man det? Grunden til, at jeg anbefaler at bruge 80% grøntsager og 20% frugt, det er simpelthen, at grøntsager de indeholder omkring 2% sukker, hvor frugt ligger omkring 40% sukker. Så hvis vi drikker 15 appelsiner, sætter sig ind i sofaen og siger god aften Danmark, så er man efter min mening ikke sund. Ja, lige præcis. Hvad man har lært af lige præcis. Så er man efter min mening ikke sund. Fordi alt det her energi jo bliver sendt rundt i systemet, og hvis det ikke bliver brændt af, jamen så sætter det sig på et eller andet sted. Så det er en af grunden til, at så indeholder det altså mange flere vitaminer og mineraler i forhold til frugt. Men jeg bruger så de der 20% frugt til at dække over mange af de der grøntsager. Så det også smager lidt bedre. Men jeg ved jo, at du har rejst landet rundt for at få folk til at drikke grøntsagsjuice. Ja. Og vi fulgte faktisk i hælene på dig sidste weekend, så lad os lige prøve at se, hvordan det gik. Er der andre, der skal smage et glas livselixir herovre bagved? De her plejer at ligge på tallerkenen. Men hvad siger du til at drikke dem i stedet? Det kunne jeg ikke tænke mig. Jeg tænker lidt ulækkert. Jeg tænker, det må være noget forfærdeligt noget. Jeg forventer, at det smager af mad. Men et er forventninger, noget andet er reaktionen efter den første smagsprøve. Broccoli-smagen slår ikke igennem, men lad os sige det på den måde. Helheden er rigtig god. Rødbede smager for meget igennem. Det smager en lille smule af jord. Det lyder jo meget skræmmende, at der er grøntsager i. Men altså, den smager jo hovedsageligt af ananas og æble. Det har gjort mig inspireret, tror jeg. Så det må jeg hjem og prøve. Jamen, altså, vi kunne altså se i indslaget, at de fleste de blev meget positivt overrasket. Man kan være heldig. Og jeg skal faktisk smage sådan en juice lige om lidt. Men allerførst, så skal du lige sige os, hvis man skal ud og købe sådan en juicepresser her, hvad skal man så kigge efter? Ja, altså man kan sige grundlæggende, så kan du dele juicemaskiner op i 2 punkter. Der findes det, der hedder en saftpresser, som vi ser herovre, som fungerer på den måde, at den presser saften ud. Fordelen med den slags maskine er, at den er noget mere nænsom mod de her vitaminer og mineraler. Vores saftcentrifugen, som vi har de 4 her, slynger saften ud, så den er altså lidt hårdere med vitaminindhold. Men til gengæld kan de være lidt nemmere at gå rent. Og det er jo en god ting, synes jeg, det der med, at det er nemt at gøre rent. Det er den vigtigste faktor. Og hvad så med det her hul, hvor man sådan putter frugten ned i? Hvor meget betyder det i størrelsen på dem? Jamen igen, jeg tror, den vigtigste faktor, når vi skal ud og købe en juicemaskine, det er, at den skal være nem at gå rent. Ja. Er den ikke det, jamen så får vi den ikke brugt. I den verden, vi lever i dag, der skal, når vi snakker friskpresset juice, og vi snakker sundhed, så skal det være nemt, og det skal gå hurtigt. Gør det ikke det, så får vi det ikke brugt. Derudover skal den selvfølgelig være super effektiv, og der kan man sige, mit bud på en optimal juicemaskine, jamen det er den, vi har til at stå her, en Philips HR 1861. Tager hele æbler med kernemus og skrald. Og det, der simpelthen sker, hvis jeg nu har tændt for den, det er, at der kommer et glas æblesaft ud af et æble. Og det vil jeg et æble giver et glas saft. Ja. Og så smider man det bare helt ned i, og så bliver alt sorteret. Lige præcis. Den smider simpelthen affald herover. Og så kan man bruge det til boller og bagværk, kartoffelmos og så videre. Nogle bruger det til ansigtsmasker. Der kan jeg holde lidt igen med rødbeden. Det giver sådan en sund kulør. Det kan jeg godt forestille mig. Ja. Det er måske ikke lige den, melon og agurk skulle rigtig godt. Godt, jamen, så det var altså anbefaling, din anbefaling. 1.500 kroner, så har man en okay maskine til at presse juice. Ja. Fint, lad os gå herover, for nu skal vi altså til at smage på sagerne. Ja. Du har udgivet en bog med de her forskellige lækre juicer. Ja, den ligger lige her, men igen fælles 80% grøntsager og 20% frugt. Og jeg er spændt på at smage det, for som sagt, jeg plejer kun at drikke den, jeg laver til at starte med, den hedder en skib og skræk, og det egentlig går ud på, det er, at vi putter et æble i, en håndfuld spinat. Spinat, ja. Og det er der egentlig fælles, når vi presser bladgrønt, det gælder også brændenælder, skvaderkål og den slags, det er, at vi lige pakker det her mellem et æble. Putter et stykke citron ned. Vi kan putte citron med skal simpelthen? Ja, vi kan putte et stykke squash i også. Nu var det ikke en kokosnød, den her. Vi har også nok af dem, vil jeg sige.
Og den hedder Skib og Skræk, og så får jeg store muskler i løbet af ingen tid, når jeg drikker den, eller det kan du tro. Det skal du også have løje her. Men det her, det er altså levende mad. Prøv lige at se enzymaktiviteten i glasset. Det her, det er flydende livskraft, som er på ingen måde ødelagt. Det smager da vildt godt. Ja, godt, ikke? Og der er ikke noget sukker, der er ikke noget sødestof i, det er kun æbler. Ja, der er de der to æbler. Og man skal jo have de der 6 stykker frugt og grønt. Ja, det er hurtigt overstået. Man kan sige, at det eneste, der er ulempen ved det her friskpresset juice, det er, at du mister omkring 70% af fiberne. Så det er altså en god idé at få lidt fiber ved siden af. Det anbefaler jeg for eksempel at spise en lille håndfuld nødder, som jo har et kæmpe indhold af fiber, men også indeholder olie, som gør, at du kan optage de fedtopløselige vitaminer. Men det kunne også være nødder. Altså, lige præcis, ja. Og du skal også lave noget, der hedder en pink passion. Ja, den er sådan lidt mere frisk. Der laver vi lidt rødbede. Vi tager lidt rødbede. Det er sindssygt godt her. Ja, så den er sådan lidt mere voldsom. Lidt rødbede. Ja. Squash. Vi tager et stykke selleri, og igen, det er så mange af de ting, jeg ikke lige får spist i hverdagen, dem drikker jeg simpelthen. Alt det, jeg gider spise, det drikker jeg. Det er da top smart. Ja, vi kan putte et par gulerødder i her. Og igen, en af hemmelighederne bag de her gode grøntsagsjuice, det er de her et stykke citron og lidt ananas, som simpelthen på grund af det her sure og søde smag dækker over alle de andre grøntsager. Så det putter vi i. Og citron kan vi altså putte i med skrald. Det skal selvfølgelig være økologisk citroner. Nå, så den ryger også bare i her. Yes. Så får man ikke giftstof. Og så har vi altså nej. Lige præcis. Og så får vi det. Alle de der C-vitaminer, der sidder her under skralden. Faktisk er det sådan med citroner, at vi finder 70% af en citron C-vitamin lige under skralden. Så der er så store fordele i at presse citroner med skrald. Så har vi broccolien. Wow, der mistede vi noget. Så har vi broccolien. Så putter vi det på. Så har vi broccolien. Jamen der er det oplagt at bruge stokken fra broccolien, og så bruge buketten til madlavning. Så den kommer altså også bare i. Nå. Vi kan putte lidt agurk i. Skal man gøre det så hurtigt, som du gør det, for jeg er helt forvirret. Og så får vi lige en demonstration i baggrunden også. Men, det er jo festligt. Vi står og hæpper på juicen. Vi putter lidt ingefær i her. Den skal nok blive god. Der er nogen, der er blevet misundelige over, vi står og laver alt det her lækre juice. Nu er vi også ved at have en god slat, er vi? Det er en god idé at putte lidt olie i sin juice. Der kan vi bare lige hælde slat i her. Hvad var det? Det er olie. Nå. Som også gør, at vi kan optage de her fedtopløselige vitaminer lidt bedre. Plus det er med til at sænke vores glykemiske indeks. Jamen det bliver vi da ikke slanke af, det der olie, vel? Det der sker, når vi begynder at drikke de olie, er, at vi hæver hele forbrændingen i kroppen, så vi rent faktisk begynder at brænde nogle af det lidt mindre vigtige fedt af. Det lyder jo simpelthen så smart. Jeg står her og tripper for at smage. Nå. Jeg tænkte noget is, det brændte af. Det var på jorden. Værsgo. Der skulle have været is i, det tænker jeg mig. Så jeg vil sige, der er rigeligt koldt i forvejen. Hvis man vælger at opbevare det her friskpresset juice, så er det en god idé at putte det i en flaske, som er lys og lufttæt. Hvad siger du til det? Der kom lidt rødbede, og så var der lidt æble op. Det er slet ikke stort. Nej. Hvis I vælger at opbevare det, så er det altså en god idé at putte i en flaske, som er lys og lufttæt. Simpelthen fylde flasken helt op, så det lige præcis løber over. Skru låget på. Opbevare den i køleskabet. Det er den bedste måde, man kan opbevare friskpresset juice på, fordi hvis vi stiller den her kande ind i køleskabet, det der så sker, det er, at det begynder at oxidere på samme måde som en æble, vi lader ligge, så det begynder at blive brun. Det går bare meget hurtigt, når vi snakker friskpresset juice. Og vi har ikke mere tid, selvom du kan snakke fra nu af til juleaften om grøntsagsjuice. Skål, og opskrifterne er inde på dr.dk/aftenshowet. Tak for det. Til de nye ankommende ser der måske undres over, hvorfor vi har en 13-årig dreng stående her bag ved mig og balancerer med en billiardkø på den ene finger. Skal jeg sige, at vi har gang i 2 verdensrekordforsøg hen på Rådhuspladsen. Det ene er desværre gået i kage. Jeg gik ikke så godt ud på pladsen med kokosnødderne. Vi skulle have slået 90 stykker over på midten. Det gik desværre ikke. Men Nikolaj holder fast herovre bagved, og han skal slå rekorden på 26 minutter. Han skal over 26 minutter. Og lige nu, Nikolaj, jeg tør mig næsten ikke gå hen til dig. Jeg skal i hvert fald ikke være manden, der gør, at der sker noget. Kan vi se, at du er på 22 minutter? 4 minutter. Hvordan går det? Sliden, ved du hvad status? Jeg kan ikke mærke mine fingre, men... Du kan ikke mærke fingeren mere? Nej, så er jeg smadret ondt i nakken. Tror du på det, Nikolaj? Selvfølgelig. Godt. Det skal nok gå. Vi vender tilbage til Nikolaj lidt senere i programmet.